Jeg hedder Gustav. Jeg går på højskolen og er blevet svillig. Jeg har lånt lærermaske. Derfor, det er jo ikke kunne se solen. Det kan vi jo heller ikke om natten. Men de har så kunne se den om dagen. Det kan være, at vi skal flytte de andre billeder. Så I kan komme til. Så er det i hvert fald ikke en klitcher mere. Lige nemlig, ja. Så sætter der ned, ikke? Og kigger. Ja,